Men der er ikke så mange penge til dig. Nicolas, har du noget, du vil sige til Sandra? Jeg vil gerne sige til hele flokken, tak for en lidt fedeste oplevelse med jul. Vi har sæsonens sidste twist. Jo. Jo, vi har. Jeg venter på, at jeg går med min hånd. Han kommer her. Tak, Camilla. Det var ikke nemt at være det røvhul over for Sandra, men jeg synes, hun skal have en del gave med på vejen. Det er så jeg håber, at vi kommer til at se hinanden lidt mere, selvom der er lidt langt i valget. Hvordan, Nicolas? Sandra, hvad har du fået, Nicolas? Sandra har fået et kørekort, Nicolas. Og Sandra, hvad farve neglelak har du på i dag? Ved du hvad, jeg har sørget for at få en pæl blomster, der passer til en nejlæg. Og Nicolas, du får faktisk en blomster. Tusind tak, fordi I kiggede med. Tak for i år og fyret af, som var i Paradise.